Nå, hvor skal vi starte? Vi har købt en båd. Det er egentlig lidt vildt, men det har vi gjort. Jeg har så spurgt på min Instagram, om det her bådproces her, det var noget, I kunne tænke jer som YouTube-videos. Det er sådan set det, vi skal i dag. Og jeg vil tage igennem hele processen fra, da vi køber båd. Når den bliver taget op af vandet. Til klargøring af båden. Til at den bliver sat ned i vandet igen. Og alle vores ture i biltema. Så er jeg her igen. Og alt derimellem kommer I til at se i den her video. Vi er totalt nybegynder. Hvad hedder det her, jeg er ved at male? Et ret vildt projekt. Så jeg håber, I vil tage godt imod den her video og så tage tingene ved gran salt, hvis vi laver nogle fejl, fordi det gør vi højst sandsynligt. Hele det her bådeventyr, det starter sådan sidste september, starten af oktober, hvor det er, at der kommer den her båd ind fra Norge af, som kommer til at lægge til i Hanstholm. Der sker så bare det, at Hanstholm, det er en industrihavn og ikke en lystbådhavn. Så den her båd her, den skal sælges med det samme, og den skal op ad havnen med det samme. Her slår Jesper så til sammen med hans bror, og de har så købt den her båd sammen 50-50. Den 5. oktober, der starter Jesper og jeg med at tage sejlene af. Den 8. oktober, der har vi bestilt en kranbil, som kommer og henter båden. Okay. Og så har vi sådan set ikke rørt den hele vinteren. Sådan set bare puttet noget præsending rundt om, og så er det sådan set bare ladet den stå. Så er der sørme ny update omkring det her bådeventyr her, vi har gang i. Og vi er startet på forårsklargøring af båden. Og med vi, så mener jeg, at drengene de er begyndt at gøre alt muligt, og jeg er så blevet sendt i biltema. Så jeg tænker bare, fuck. Så er spørgsmålet så, hvordan i alverden jeg finder det her. I det her. Shit. Okay. Det gik ikke så godt. Jeg fandt 3 ud af 5 ting. Ting, jeg skulle have, det var den her bræde her, som er, jamen det ved jeg ikke, hvad kan den være, 2 meter høj? Jeg troede, den var 30 centimeter. Den var også 2 meter. Den anden ting, jeg skulle have, det var den her. Et eller andet batteri. Og så tænker man, nå, men det kan da ikke være så tungt. Det kan jeg så love jer for, at det er. Den vejer 20 kilo. Med en bræde under armen. Ikke noget med, det skal jo også rundt i det der. Jo. Det er godt, de her bridgewalking-dragter. De kan bruges til noget fornuftigt. Satisfying.
Men det kan jo ikke rigtig undgås, det her tror jeg ikke. Og så er det begyndt at gå galt nu. Det er måske ikke så galt. Det er da gået meget godt med at putte det lige på. Eller... Mega! Det er godt nok flot. Første stop. Hjem og fix. Okay. Det er det, vi skal have. Hvad er det til? Det kan få det til at blive helt vores glasfiber til. Gult og kedeligt. Nå, det er vores båd. Det er vores båd. Andet stop. Harald Nyborg. Tredje stop, det er Biltema. I dag, der har jeg fået pissegodt selskab. Så er jeg her igen. Så er jeg tilbage i båden, og nu skal jeg til at slibe. En poler. Hvad gør man, når man ikke har nogen stige? Nu skal jeg til at bruge det her oxalsyre. Fjerne gult og kedeligt på glasfiber. Og det er så det her. Der er brun og kedeligt. Det tager ikke det blå farve væk, vel? Nej. Puh, det der sand, det ryger ned i mit hoved. Du kan da prøve om på den anden side, så får jeg. Puh, ha. Hvad er det der? Både med? Nå, det der slim med, ja. Er det nemmere at dubbe det på, eller hvad? Ja. Ja, det gør det nok alligevel nu. Det her, det er meget vigtigt. Hvad hedder det her, jeg er ved at male? Brædder. Jeg er lige blevet hejst op i båden med en minilæsser. Og der er vindstød på op til 18 meter i sekundet. Jeg synes, jeg så en kansel. Henter du mig i den der igen? Det er den 29. marts, og vi er her igen. Her hvor vi prøvede at bruge det der oxalsyre den anden dag, det har ikke rigtig fjernet det hele. Nu prøver vi lige igen med noget vandlinjerens. Fordi her om bagpå, der står der nemlig, at det opløser fastsiddende snavs og misfarvninger. Og det tænker jeg godt, vi kan sige der. Så er der plads, så vi kan arbejde på den anden side.
meget på. Vi kører lige nogle gange rullon. Når de er ude, får lige blive kigget på. Hvor mange er der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvorfor er der så mange? Altså, hvad tror de selv, de skulle bruge alle dem til? Så er hønnerne kommet på plads igen. Og der er blevet så nogenlunde rengjort herinde også med både rengøringsmiddel og rotalon og ting og sager. Og herude, der er det også gjort simpelthen meget rent. Det her, det er nu så godt det nu kunne blive. Jeg tror, jeg skrubbede på det her i 20 minutter. Og det her, det er slidt. Og det her, det er plader, jeg ikke kan få af. Så det er ikke sådan rigtig rent, men bliver nok ikke bedre. Det var ølle hele tiden. Nej, vi venter bare lige. Altså, hvad siger Conda Cola? Altså, hvad siger Conda Cola? Du er vist lidt tosset, Esben. Hvordan er det der? Der er lige båden. Okay. Og styrer fra båden. Hvor sejler vi hen? Opad. Nå, men det er to båden. Så nu er båden ved at blive hentet. Jeg håber, den her video den har været lidt sjov at se, så må I følge med i næste video, når det er, at båden den bliver sat ned i vandet, fordi det er også en sjov proces. Så følg med i næste video.